time to battle. Yeah. It's happening, okay? Come out! Come out! Come out! Do that! Also pink! Yes! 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 I jubler bare. Altså, jeg er nødt til at se den der. Mere Mikael, mere Mikael! Lige frem, P. Ja, det er vores, det er vores, det er vores. Skyd da. Kapow. Indkastet. Ej, nej, nej, nej! Hvad sker der, mand? Det er da så tydeligt! Kirke! Nå, kom! Åh! Ej, helt ærligt! Kom nu ud! Er mig der! Pas dem lige derude! Skyd! Ja! Nej! Kom selv! Vi må den til! Nej! Jeg kan godt spille, gutter!
Okay, den skal I fælde, den der! Så rød aggressiv! Nej! Julia, sig noget! Kom nu imod! Godt, Thomas. Sådan, målmand. Kom, man. Kom, Damgaard, kom hele vejen. Ja, godt. Yeah! Nej! Nej. Skyd! Det er Christian Kirkeby. Godt, Kirke. Kom! Ind og stå! Skyd! Nej! Tobias! Min central, den er lige der! Nej! Sæt med ting os om nu! Sådan, man! Fuck, hvor er det vigtigt!